Det her er mit 325 liter rovfisk akvarium. Nu skal jeg fortælle jer, hvad de her to hedder. De hedder Rød Oscar. Og hernede, de hvide, I kan se, hedder Albino Tiger Oscar. Og det der, det er nogle ciklider. Og de er ved at gå klar til æg derom bagved her. Og det glæder jeg mig rigtig til, om det bliver til noget. Men nu når der går de her to og de her to, så tror jeg ikke, det bliver rigtigt. Jeg tror ikke, ungerne lever. Men der er lidt skjulesteder. Men det er rigtig sejt. Og vi fik akvariet, det kørte faktisk siden i går. Og temperaturen kan jeg lige prøve at vise jer. Er meget rigtig fin. Og nok nogen, der tænker derude, at det er umuligt. Men nej. Og vi brugte ikke varmt vand. Vi brugte bare helt almindeligt koldt vand. Og så det der varmelem, vi har deroppe, det kører bare rigtig godt. Yes. Det her akvarium, den er næsten kun til ciklider. Og heri, der har vi de Sydamerikas ciklider heri. Og de der Albino Tiger Oscar, de kom i dag. Og dem her har jeg haft, siden de var helt vildt små. De gik i et 180 liter akvarium. Men nu skal jeg lige fortælle jer noget. I det der lille 100 akvarium der, det var et selskabsakvarium. Og så der var jeg tænkt mig, når jeg så en masse YouTube og sådan noget, at jeg tænkte, de der rovfisk, de er bare så seje. Og så min første rovfisk, kender I den? Det er den, der hedder en arovana. Og den døde. Og ja. Jeg blev lidt ked af det, men ja. Men jeg tænker på at købe en ny, men det gider ikke rigtigt. Det er jo begyndt at være så rigtig dyrt. Og jeg er ikke rigtig råd til det. Men og hvad laver I to? Lige nu der er de hammerbange, og de der to Oscar, og så en der damen, og så manden der. De er ikke, især damen, hun er ikke så sød ved dem. Men jeg håber i morgen, at det bliver fint igen. Jeg tror også det gør. Men der Oscarne, de to I ser nu, de jagtede ikke, men på en måde, de jagtede også hende. Men hun er bare sådan, der skal bestemme det hele, men lige nu og for altid, så tror jeg i det her akvarium, at det er dem her, der bestemmer. Men lad os nu se, når de her små Oscar, Albino Oscar, de begynder at vokse. Og sådan nogle Oscar, det kan blive 33 cm lange. Og det er nogle aggressive fisk. Og vi har gjort klar her til yngel. Her med sten. Og jer derude, hvis I tænker, så nogle banditter, kunne jeg godt tænke mig. Men jeg ved ikke helt, hvor meget det koster. Så er de altså ikke helt dyre. Nej, det er de ikke.
Og jeg vil bare sige, aldrig put dem i 180 gram. Så går det galt. Mit, det er 325. Der kan det godt lige at være i. Men ja, det kører faktisk siden i går. Og ja, jeg blev rigtig glad. Vent lige.